Muslimer over hele verden fester i dag for at markere afslutningen på ramadanen. I 29 dage har de fastet fra solopgang til solnedgang, og med lyse nætter og høje temperaturer har det været en hård omgang. Maverne rumler nok om kap med bønnen, for om lidt må muslimerne her i moskeen i Skive igen spise i dagslys. Det har været lang dag. Det er rigtigt. En helt lang måned. Ramadanen afholdes hvert år og forskydes 10 dage om året, så i år blev der fastet det meste af juli. Det betyder, at dagene har været lange og varme, uden hverken vådt eller tørt. Her om sommeren det er 19 timer, det er rigtig mange timer. Og det er lange dage og varmen, men vi overlever. Om morgenen man er tørstig, så skal man lige op og drikke en kop vand. Men det kan du ikke lige pludselig gøre i ramadanen. Ligesom mange kristne udelukkende kommer i kirke juleaften, er der da også fyldt godt op i moskeen i dag. Muslimer fra hele området samles for at høre en særlig bøn med et klart budskab. Vi skal være taknemmelige for, at vi lever i fred, og vi har ro rundt omkring os, hvor i de andre muslimer i de øvrige verden, altså resten af verden, hvor de er undertrykte og krig og alt muligt andet. Men dagen handler nu også om at mødes med venner og familie for at fejre sammen. En af gangen her. Og faktisk er det forbudt at faste netop i dag. Så er der små børn, der leger i legepladsen. Og, altså, der plejer altid at være sådan en glad, positiv miljø. Og efter en slikpose kan man jo hurtigt glemme, hvor hårdt det er at faste i 29 dage. Når man har fastet den første dag, anden dag, så går det bare glimrende godt, og så glider man igennem ramadan, og så er de slut. Lige pludselig så finder man ud af, at 29 dage, de er bare forbi. Og så taber man også sig lidt. Og det er faktisk tilladt for muslimer at bryde fasten, hvis varmen medfører sygdom.